tilfældigt Danmarksland og en pude på hendes hoved. Med tørklæde på hendes hoved. Hun er bare muslim, og nu hun er en enlig tørklæde i betonblok med 5 chakalbørn født på 5 år uden en kejsersnit. For dem, de kunne ikke snitte den halal. Jo, nu hun er skilt på dansk, men på islamisk. Hun skal stadig adlyde far til børn. Selvom far til børn har lavet gift på dansk og på muslimsk igen og lavet far til flere børn. Jeg siger til en perker, jeg siger til en perker, jeg siger til en perker, jeg siger til en perker. Hvad er det du siger dig om? Du ved ikke om du vil have halal eller haram. Dig du ved du vil have haram, men dig du lader som om du vil have halal. Dig du vil ikke have svinekød. Må Allah belønne dig for dine madvaner. Dig du vil have fredagsbøn til den næste fredagsbøn. Dig du vil have ramadan til den næste ramadan. Og imellem fredagsbønnerne og ramadanerne, dig du vil have kniv i lommen. Dig du vil gå ind i folk og spørge om de har en problem. Selvom den eneste problem den er dig. Dig du vil have dansk fisse til du vil have min søster. Dig med din ene smagsløg. Du nyder zamzam med din anden, du nyder sprut. Dig du vil have hash og kriminalitet og kontanthjælp.